aften, og velkommen til nyhederne. Skal vi tegne? Og lige så ved. Så der. Var det ikke en god tegne? Til ja. Snyd. Hvad var det nu mere, jeg skal sige? God aften og velkommen til nyhederne. Det er altså heller ikke udstyret. God aften og velkommen til nyhederne. Jeg bliver altså nødt til at lukke det her program. Jeg har altså lige brækket tungen, mand. Det gør jeg altså lidt mere, så... Undskyld. Jeg er nærmere blevet syg. Vi overlever lidt af ham hjem nu. Nej, vi skal...